Så skal vi have en julehistorie, hvor tv-hold kom forbi børnehaven Femkanten, hvor de fik både en julehistorie og en sang med på vejen. Nå, har I husket at tage sutsko på alle sammen? Ja, det var koldt derude, ikke? Ja. Nu sætter vi os ned her og hygger og får en rigtig julehistorie, ikke? Ja. Nu skal I bare høre. Historien hedder Killingens Vuggesang. For mange, mange år siden blev Jesusbarnet født i en stald i Betlehem. I stallen var hans mor, som hed Maria, og hans far, som hed Josef. Og foruden dem var der en rar okse, et venligt æsel og de andre dyr, der vogtede over Jesusbarnet. Og da rygterne om hans fødsel bredte sig, så skyndte alle mennesker sig hen til stallen for at hylde ham og give ham gaver. Der var konger, og der var hyrder, og der var ganske almindelige mennesker. Og da alle børnene i landsbyen hørte den glædelige nyhed, så ville de også ønske det lille barn tillykke og råbe hurra og sige velkommen til verden og give ham gaver. Det var en klar julenat, så børnene kunne følge den lysende stjerne, der førte dem hen til stallen, hvor Jesusbarnet lå i en krybbe. Der var en dreng, han kom med en sort hane. Kykkeliky, råbte den til Jesusbarnet. Og en lille pige kom med en ged i et reb. Mæh, var dens hilsen til det lille barn. Og en lille gåsepige, hun kom med sin største og fedeste gås. Og en lille dreng, han kom med et dejligt hjemmebagt brød. Og efter børnene, så kom der et nygift brudepar med hele bryllupsselskabet og alle musikanterne. Barnet lyttede med glæde til musikken og sangen. Han så på de dansende gæster, og selvom det var blevet sent, så var han lysvågen. Hans mor vidste, at det var på tide at få det lille barn til at sove. Og hyrderne, de kunne godt se, hun var lidt bekymret, og de bad venligst gæsterne om at gå. Stille listede de ud. Først landsbyfolkene, og så folkene fra byen, og så kongerne, og til sidst børnene og bryllupsgæsterne. Nu var det lille Jesusbarn helt alene med sin mor og far og dyrene. Hans mor begyndte at nynne en lille vuggesang. Visselulle, visselulle, nynnede hun. Men det lød alt for højt. Barnet ville ikke lukke sine øjne, og det ville ikke falde i søvn. Det var noget værre noget, var. Og så var det Josefs tur til at nynne en sang. Men hans stemme, den var alt for kraftig. Han fik kun barnet til at lukke øjnene endnu mere op. Nu var det blevet sent. Det var næsten midnat. Og så fik hans mor en god idé. Hun bad dyrene om at hjælpe sig. Kære okse, kære æsel, sagde hun. Vil I ikke synge mit barn i søvn? Jo, gerne, sagde oksen. Meget gerne, sagde æslet. Så løftede oksen sit hoved og brølede. Muuu! Og fra æslet lød det. Hiho, hiho! Men det gjorde kun det stakkels barn endnu mere forskrækket. Åh, hvad skal vi dog gøre? Råbte hans mor. I det samme så fik hun øje på en lille gråstribet kattekilling, der lå sammenrullet som en snegl i hjørnet af stallen. Mis, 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 kom her, lille mis, og syng mit barn i søvn. Den lille killing løftede hovedet og så på sin snavsede pels og skammede sig. Den havde nemlig ligget og sovet i asken hjemme i brudeparets kamin. Og da den hørte, at alle var på vej til stallen, forlod den sit lune hjem
og fulgte med dem. Så den var kommet sammen med kongerne og hyrderne og børnene og alle bryllupsgæsterne. Og nu havde de glemt den i stallen. Dens hvide hage var dækket af sod. Og der var alle dens poter så også sådan ud. Ja, selv halespidsen var støvet af asken. Hvad skal jeg dog gøre, tænkte den. Jeg skammer mig over at vise mig så snavset, som jeg er. Så gik den i gang med at vaske sig. Og som den dog slikkede sig, den begyndte med den sodede hage. Kom her, lille mis, kom her, sagde barnets mor. Den vaskede sit ansigt meget omhyggeligt, og så begyndte den på den lille hvide plet bag øret. Skynd dig lidt, mis, sagde Josef. Men killingen blev bare ved med at slikke og slikke. Nu var den næsten færdig med den sidste bagpote. Selv den rare okse mistede tålmodigheden. Bliver du da aldrig færdig, brølede den. Den lille killing var netop færdig med at slikke den sidste smule aske af sin halespids, og nu var den færdig. Den trippede på bløde poter hen til krybben. Den hoppede op, og så rullede den sig sammen ved barnets fødder og begyndte at spinde. Og hvad den spandt, det var dens egen vuggesang. Den sang enhver kattekilling kender. Miau, miau, katte små. En stribet og en grå. En er sort og en er hvid. En er voldsom og en er blid. En er lille og en er stor. Men jeg elsker jer alle, for jeg er jeres mor. Jesusbarnet lukkede øjnene, og snart sov han trygt. Lige siden den nat sørgede killingen for, at ingen nogensinde skulle finde den med et snavset ansigt. Og det er derfor, at kattene vasker sig så tit. Var den ikke god? Nissemad og nissebord, nissefolkets rige. Der er nisser, der er store, nisser, der er små, og nissebørn med træsko på. Klip, klap, klip, klap, klampe, hør, hvor de kan trampe.